Hej, velkommen til Kusum Vlog. Vi skal lave kage i en kop. Hvordan gør man? Er det den her? Hvad? Er det den her? Ja. Au! Okay. Mikkel, hvad er det, vi skal bruge for at kunne lave kage i en kop? Til gave. Mel. Bagpulver. Mælk. Og æggeblommen. Og kop. Ja. Godt. Nej, vi skal bruge en anden. Måske. Nej. Her, tag din kop. Ja. Og så skal vi have... Snavs som en kop, men det er ikke færdigt. Okay. Så er det 2 spiseskefulde sukker. Det er sådan en flat kop. Vi skal også bruge sukker for resten. Ja. 2 af sådan nogle her. Skal man have halvanden, det er en spiseske, vi skal bruge. Halvanden spiseskefuld kakao. Hvad er det, vi skal bruge den? Det er 1 spiseskefuld kakao. Det var 1. Det er rigtig meget. Jeg skal have halvanden, det vil sige 1 og så en halv. Værsgo. 1,5. 1 og en halv. Bagepulver. Det er den her. Der skal man... Der skal man bruge... Hvad står der? En halv teske. Det er sådan her. Nej. En halv teske fuld af det her bagepulver, som man går. Nej, det er det ikke. Sådan her. Nej, det er det. Og sådan her. Ej, vi skal også have vaniljesukker. Hvad gør det? Uff. Der skal man bruge You know that. en halv teske. Hvorfor har du meget mere i din kop, end jeg har i min kop? Nej, en halv teske vaniljesukker. Kan du spise det? Ja, ups, der kom lidt mere end her. Det er ikke, fordi vi griser særlig meget. Det er sådan meget lidt. Er det ikke meget lidt? Er det ikke meget lidt? Det er meget. Nej, det er sådan her. Nip, det er sådan, er det ikke sådan lige? Sådan der. Er det ikke? Hold da op, hvor det Er det bare sådan meget lidt? Så. Jeg ved ikke, hvor meget du putter i. Ikke særlig meget. Jeg tror, du har rigeligt i. Hvad skal jeg så bruge? Mælk. 2 spiseskefulde mælk. Ja. 2 spiseskefulde mælk. Olie. Hold kæft, der skal mange ting i, jo. Vi har allerede været overfældt med den. 1 spiseskefuld olie. Det er sådan her. Super. Ad. Det er sådan for. Men man må ikke til ad til mad. Nej. Hvis der er noget børn, så er med i meget sygt. Der står der 1 æg, men der er 2 i den her, så vi skal lige have den her op. Æggeblommen. Hop. Skal jeg bare hælde op i din? Der er ikke blevet mål her. Skal jeg hælde? Ja. Er der 2 i en? Ja. Hvor blev du af? Ej, hvor klam. Jeg tror, det var Mars. Gum. Hvorfor er der mere i din? Nej, mindre end i din. Jeg kan ikke lide, jeg kunne... Fy for satan, det stinker. Chokolade. Men chokolade stinker ikke. Hvorfor har du så meget i din? Det er fordi, min er professionel. Okay. Bland. Ups. Nå. Okay. Hvad er det? Ikke? Der.
Hvad er det, din hund? Hvad fuck er det, hun har i gang i? Alt det våde. Først skal man blande mel, sukker, vaniljesukker og alt det der. Det er og rundt med det her. Det er fordi, på kig. Okay. Sådan der ser det færdige resultat ud. Der er et eller andet helt galt her. Det ser sgu ikke så lækkert ud. Det er prøv lige at kigge på dig. Kan man ikke godt kigge lidt mere? Sådan en fed dej. Mikkel? Hvad? Har vi overhovedet puttet mel i? Ja, det har vi. Har vi det? Mm. Er du sikker på det? Ja, for vi putter ekstremt meget mel i. Nej, vi har nemlig ikke puttet mel i. Ja, vi har. Nej, vi har ikke. Man skal lige bruge mel. Jo, vi har ikke puttet mel. Det har vi puttet mel i. Har vi puttet mel i? Vi har puttet bagpulver i hvert fald. Jeg har puttet lidt mel i. Har vi Prøv lidt mel, nej. Meget lidt, fordi at... Nej, det har vi puttet mel i? Jeg ved det ikke. Nu er vi sikre på, at vi har gjort det. Jeg er i hvert fald på. Halvandet til 2 minutter. Den skal være lidt blød, når du tager den ud. Vi ser bare 1 minut og 40 sekunder. Skal den være lidt blød, når jeg tager den ud? Hvorfor er din så mørk? Det mener sgu ikke. Det her. Det ligner fandme noget, der ikke skulle ligne. Fuck, det skal jeg sætte den til. Og det dufter det sygt godt, jo. Nu har du slukket på vores musik. Ja. Mikroovnen. Fuck, det smager godt! Vis os lige din kage. Den er varm! Fuck sake. Jo. Det ser sgu lidt ulækkert ud, må jeg nok sige. Du må ikke følge efter mig. Kage. Hvad kommer til at se ud? Jeg ved ikke helt, om jeg skal spise den, men smager det en godt, Mikkel? Det tager simpelthen, ja. Nu skal vi så smage min lækre kage. Godt nok så. Det smager noget. Det her ikke, det er meget bedre. Det er ikke. Den Det er her, rigtig kakao. den her. Den er god. Hvis det er hvis du har videoen nu, så glem ikke at smide subscribe. Vi ses.